Det har været en klasse for sig selv. Selvom det har været noget værre lort som Forbrydelsen, Krøniken eller Matador, har det ikke stoppet serien i at følge med afsnit efter afsnit. Velkommen til dig, Michael Carhøj. Tak skal du have. Din tv-serie, Station 2900, den er ikke blevet nomineret. Nej. Det er en serie, du selv har skrevet og instrueret. Er det noget dårligt noget, du har lavet, Michael? Det er det ikke. Nej, vi har gjort os umage. Jeg har gjort mig umage. Jeg synes, det er godt. Det er noget action-fusions-dramatik. Men altså, hvad skal jeg sige? Som jeg har hørt det, er det, har det været meget tæt løb mellem Bagnesen flytter ind og så som min. Michael Carhøj, her på Zulu Awards vil vi gerne hylde din tv-serie alligevel. Ja. Lad os se et klip fra Michael Carhøjs tv-serie. Livet blev fundet her og påsøget grisens artikler. Har vi noget ID på ham? Mand 30 af gris. Ved sgu ikke. 11,5. Ej, puha. Ja. Det er kun noget, vi normalt ser i fjernsyn. Hvad sker der? Vi sniffer. Vi ved det ikke, men det er lige, der både er en gris og en mand, der er søget sammen. Vi har ikke noget spor af gerningsmand. Fy for helvede! Er den økologisk? Økologisk? Ja, det ved jeg sgu ikke. De er døde. Det her er ikke hans første offer. Og det bliver heller ikke det sidste. Kæft, det bliver grimt, det her. Fuck. Hold kæft, Michael Carhøj. Spænding, realisme, gode spillere, international look. Yes. Jeg synes, det er godt, det du har lavet. Det er jeg glad for. Ja. Det er som om, at du har skåret noget ud af alle tv-serier og kogt det sammen til en kunstnerisk ratatouille. Derfor så skal du have en trøste-award, en tåre-award for det, du har lavet. Og så får du lige den her. Ja. Og bedre held næste gang, Michael, ikke? Rur det så lige til den op, det der. Ryk lige for helvede, mand. Tak skal jeg have. Tak, Zulu. Og det er sgu for taberagtigt. Jeg gider ikke det pisse, jeg har sagt.